Så jeg er hjemme igen. Fik fat, huske det smør, hvis jeg kan glemme det igen. Så må jeg kigge videre på de her ting. Bare ikke i dag, jeg overgår ikke i dag. Heller ikke i morgen, tror jeg. Jeg skal fylde den her kasse op med tøj. Fordi hvis nogle kasser vælter med tøj, så sker der ikke så meget der. Jeg skal lige finde ud af, hvad for noget der skal i. Så lige at få frisk franskbrød med ost på. Eller hønsesvang. Så lige noget dejligt. Så jeg har meget mindre ting, men jeg har stadig for mange ting. Jeg har for mange ting, så det ligger flyt rundt. Og jeg skal passe på det der. Jeg bliver ved med at falde over den her. Derfor skal jeg lige skrue af, fordi jeg falder i ting. Så lige skrue af og næstrykke det. Og vask hænder af. Så nu kigge videre på de der ting en dag, når jeg har det lidt anderledes. Jeg har det fint nok, men at min krop er helt vildt træt. Går og gaber det, og min computer er frossen også nu. Den har været genopstartet, så jeg har en masse irriterende ting hele tiden i min hverdag. Så må jeg lige puske min næse og vaske hænder. Så må jeg lige genstarte den der frosset allerede, da jeg gik ud af døren. Det gør den, og må det være med at formatere. Den kan ikke formatere nu. Den ved med at fryse, må bare se Netflix. De gør tingene den rigtige vej. Først lige der skal den her bluse og skifte tøj op. Lad os bare tømme min taske der. Jeg glemte mit smør nede lige til sidst. Så jeg glæder mig 10 dage til frit og franskbrød med smør. Det er derfor jeg tager sted. Det regner derude og blæser og sådan noget. Altså, jeg er jo på Danmark, jeg er vant til små hverdag. Det er ikke regn, der er sådan vådt. Det har regnet, det regner ikke nu. Det er sådan rigtig efterårsagtigt. Nu til det her skidt, jeg kan ikke bruge de briller her. Jeg skal have mine læsebriller på. Så lad mig lige få den her bluse. Så jeg har heller ikke lyst til at smide det hele ud. Altså det er også, jeg har beholdt de ting, fordi jeg godt vil have med mig et eller andet hjem engang. Jeg vil have lidt skål og fad og lidt stående rundt omkring. Gør det hyggeligt, det er det der står her, ikke? Står der alle mulige ting, man må lige kigge det igennem, ja. Det er ikke det, jeg gider ikke det der fis, jeg har brugt så mange år på de ting her. Den her skal tømmes, men jeg bor altså stadig her. Jeg skal stadig bo her et halvt år eller et år.
også lang tid, før jeg går ud af døren. Jeg har bare ikke set det der. Fryser skærmen. Det der fryser helt. Så skal jeg ikke noget, det fryser frosset her. Man kan ikke gøre noget. Man kan slukke sådan her. Det var ikke engang klar over, at man kunne gøre sådan her. Lad den lige køle af brændte varme her. Lad den lige køle ned 5 minutter. Det var en, der skrev kommentarer på min YouTube-kanal. Så det kan også godt være godt at have kommentarer på det. Folk, der er også nogen, der hjælper en. De skriver ting, der hjælper dem også. Nej, det kan også være godt at have kommentarer på ens YouTube-video, fordi der er også nogen, der gerne vil hjælpe en, der skriver gode ting også. Der giver en gode tips og råd og forskellige. Så jeg har ikke lyst til at have kommentarer på mit video lige nu. Der er mange forskellige grunde, blandt andet jeg bor og lever alene. Jeg gider ikke folk selv skriver trusler mod mit hjem og min person og sådan. Og de så skriver et andet sted. Bliver så ikke på min YouTube-kanal. Så jeg må ikke købe mere cola, fordi der blev 30. Jeg tror kun, der er 70 kroner tilbage eller sådan. Der er 60-70 kroner tilbage. Jeg gik der 360, det kan jeg se på mail. Jeg kan ikke bruge flere penge nu. Jeg har også været, at skal bruge indtil torsdag, fredag morgen. Kommer på gratismotion. Jeg håber, at hvis jeg gør det hjemme, så kan jeg jo ikke tage en lille. Så jeg kom i udbetaling fra at miste min bolig der. Jeg har ikke gæt til ekstra månedshusleje nu. Det kan jeg have til december eller sådan. Jeg har fået førtidspension, så jeg kommer aldrig til sådan, så jeg kommer ikke til at flere 100.000 kroner i banken. Så det kan godt være, at jeg kan spare 30.000 kroner op en gang. Det bliver jeg jo nødt til at gøre, at jeg kan kørekort og så. Ellers så skal jeg altså ikke sige det. Jeg skal jo ikke sige det på det. Og fedt, nu har jeg 35.000 på min bankkonto. Jeg kan ikke sige sådan noget, som jeg ikke har. Så fik jeg mit smør her. Man kan også sagtens spise franskbrød med smør på. Man behøver altså ikke noget pålæg på. Hvis man er sådan hjemløsagtig, kan man købe sådan en bakke smør her.
Så vi må kigge videre på de der ting en anden dag. Også bare slappe af nu. Jeg har holdt en weekend. Slappe af i weekenden og hygge mig. Så skal jeg kigge på de ting på mandag eller tirsdag eller sådan noget. Finder ud af, hvordan jeg har det i morgen eller søndag. Jeg synes bare, jeg skal slappe af. Når jeg har det sådan her, så er jeg sikkert også træt i morgen. Det tager lidt lang tid på det. Der er 100 små ting, jeg skal over der. Jeg skal også have noget vand nu. Jeg skal også have salt og peber på. Så det er sådan, jeg prøver at klare mig alene sådan her. Altså det er sådan, jeg har klaret mig alene i hele mit liv. Ja. Hele tiden noget, jeg skal stå og lave med mine hænder, men jeg overgår ikke mere det. Jeg bliver også lige nødt til at lige lægge mig 20 minutter, inden jeg uploader. Jeg skal ikke sidde og uploade en halv time. Det tager heller ikke en halv time at uploade. Det tager 20 minutter så. Jeg lå og hygge mig, jeg var sådan set gået i seng. Så den er ikke så mange nu, der kun 20 over 2 og 20 over 8. Så må kigge, altså jeg gider jo ikke at bo sådan her det næste år. Så må de fortsætte med det der med at proppe noget tøj ned i kasserne. Tøj, som jeg ved, jeg ikke kommer til at gå med den på grund af min overvægt. Så jeg skal lige starte alt det her op igen. Spise det her.